Hej alle sammen. I dag er det Asarabe Tevet, den 10. dag i Tevet måned, som er en fastedag i det jødiske tradition. Som I ved, har vi fastedage adskillige gange om året. Vi har som Gedalia efter Rosh Hashanah, i dag er Asarabe Tevet, vi har 17. Tammuz og 9. Av, som alle er knyttet templets ødelæggelse på et eller andet måde. Asarabe Tevet specifikt er en faste, der hvor vi faster for at huske den dag, hvor babylonerne startede den belejring, man havde rundt om Jerusalem. Og vi kan spørge os selv, hvorfor er det, vi skal markere så mange gange om året ødelæggelsen af Jerusalem? Udover at selvfølgelig Jerusalem er meget vigtigt, men er det ikke nok med, at den 9. tevet blev Jerusalem templet blev ødelagt, både første gang og anden gang, ifølge den jødiske tradition? Og hvorfor er det, man skal markere så mange gange? Og den belejring af babylonerne er jo allerede fra første tempel. Hvorfor er det, vi skal markere så mange ting af vejen for at huske udlæggelsen? Og jeg tror, at en af ting, vi kan lære fra den markering, at vi i dag faster for at mindes belejringen, starten af belejringen af Jerusalem, det er, at en ødelæggelse sker ikke på én gang. Det er ikke sådan, at når vi taler om noget, som bliver ødelagt, at vi kigger kun på den sekund, den bliver ødelagt. Men det er altid en proces. Det er altid noget, som starter et andet sted, og hen ad vejen er der forskellige punkter, markeringer, som skal kigge på. Fordi hver ting i processen er vigtigt. Så vi starter fra belejringen med templets ødelæggelse, senere hen med, at Jerusalems ydre mur bliver ødelagt, og man bryder ind i Jerusalem. Templets ødelæggelse, men også som Gedalia, som taler om det, som skete efter, at templet blev ødelagt, hvor den jødiske rige kom til en ende. Og det samme gælder i vores liv. At når man kigger på hver eneste proces, at alt er i den proces. Man kan se ting, som var udgangspunkt, som startede den proces. Hvor det kan rette i den første, da det startede, tog man overhovedet ikke, at man ville nå den anden ende. Men man er nødt til at være opmærksom på tingene undervejs hele forløbet. Hvor når vi taler om ødelæggelser, om katastrofer, om forskellige ting, som findes i verden, kan vi ikke vente til, at ødelæggelsen er sket. Når man kører alt for hurtigt i trafikken, ulykken starter ikke, når de to biler rammer hinanden, eller når en bil falder ned af en klippe, eller jeg ved ikke hvad. Ulykken starter jo på, da man kørte uforsvarligt før det, da der var problemer i vejen, af forskellige ting, som fører til ødelæggelsen, som sker til sidst. Og vi er nødt til at være opmærksom på hele processen. Også starten. Når vi taler om klimaforandringen, kan vi ikke vente til, at det virkelig bliver for varmt, sådan at man kan ikke leve her længere. Vi kan godt se processen, som fører til. Markere, hvad er det, som er galt. Kig tilbage i tiden. Og se, den slags skal vi ikke have igen. Vi skal se processerne, når de starter, advare mod dem. Det betyder ikke, at hver ting, hver proces er et minde om en ødelæggelse. Men vi skal kigge på dem. Vi skal være opmærksom på det, som sker, for at se potentiale og den farlige potentiale, også til fremtiden, for at undgå en ødelæggelse. Det er vores ansvar. Det samme gælder selvfølgelig også til de positive ting. At det positive skal det ikke kun handle om begivenheden, men hele vejen op til den. Planlægningen, beslutningen, fejringerne den bagefter. Lige så meget, at vi skal begrænse ulykken og det, som er dårligt, så skal vi også være opmærksom på hele tiden på vores glæder og se hele processen på, og se det gode konstant og helt fra starten af processen, gennem udviklingen, og også efterfølgende, hvordan er det, vi husker den. Så i den fase dag, hvor vi husker
de dårlige ting, som førte til templets ødelæggelse, hvor vi menes om dem, skal vi se også de ting, som advarer os mod andre ødelæggelser, som findes i vores samfund i dag. Og dem skal vi være opmærksom på og sørge for, at vi ikke når til det sted, hvor det bliver ødelagt. Lad os være opmærksom på processen, men også begrænse, hvor meget vi er fokuseret på de dårlige ting. Lad os fokusere også på de gode, og sørge for, at vi nyder processen lige så meget, som vi lever ulykken i længere periode. Så skal vi også have glæden i længere tid. Shabbat shalom.